Godmorgen alle sammen, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 4. november, og jeg har faktisk glædet mig helt vildt meget til den her vlog, fordi i morgen der holder jeg housewarming for alle mine venner. Det er altså første sådan fest her i min nye lejlighed, så jeg kommer bare til at filme sådan alt op til, og selvfølgelig også til festen. Jeg har bare glædet mig sindssygt lang tid, virkelig, virkelig. Jeg sendte invitationer ud her for en måned siden. Jeg har bare inviteret alle mine veninder og min kæreste, og bare sådan, ja, det bliver så hyggeligt. Så klokken den er lidt over 9 nu, og jeg skal faktisk op og ud af døren, fordi at jeg har det travlt i dag, så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med dagen. Den er 10:30 nu. Jeg har stået op, jeg har taget en skyller, jeg har spist lækker morgenmad, som I har set. Og nu sidder jeg egentlig foran mit spejl, fordi jeg lige vil lægge lidt makeup. Jeg vil lige komme sådan lidt i gang med dagen. Det, som der skal ske i dag, det er, at jeg skal ind til byen faktisk, fordi jeg har lige nogle ærner, som jeg skal lave derinde. Jeg skal lige købe noget ind, og jeg skal handle ind til min fest i morgen. Og så skal jeg også hente to pakker, som er blevet leveret ind i byen. Før der boede jeg jo inde på strøget, så der er nogle af mine pakker, der stadig bliver sendt derhen. Så dem skal jeg lige have hentet også. Jeg får lige lagt en let makeup, og så hopper jeg lige tilbage til jer. Nu har jeg simpelthen lige lagt min makeup. Det var bare sådan meget lidt varm makeup, fordi man mangler lidt glød. Nu er det jo også november og sådan noget. Jeg skal også have nogle smykker på. Jeg har før sådan fortalt, jeg er totalt afhængig af smykker. Jeg har ingen på lige nu. Og det er faktisk sådan, at jeg har fået sendt nogle nye smykker fra Bybil, så dem vil jeg sindssygt gerne på. Den her video, den er også sponsoreret af Bybil, og jeg får faktisk rigtig mange sådan spørgsmål på mine smykker og hvor de er fra. Mange af mine smykker er i hvert fald fra Bybil, og jeg har simpelthen fået de her nye Ocean Flow. Det er en ny kollektion. Det her, det er Ocean Flow Extra Large Hoops. Og det er faktisk sådan, at for hvert solgte smykke i Ocean Flow-kollektionen, så fjerner Bybil 1 kilo outfit fra havet. Ej, de er så flotte, de her. Det, som jeg også rigtig godt kan lide ved Bybil, det er, at de er så bæredygtige, som de er. Deres smykke er altså lavet af 100% genanvendt guld og sølv. Og jeg har to huller i ørerne, så til de andre, så vil jeg tage de her Ocean Flow Large Hoops i. Ej, det her, det bliver så flot. Det er jo faktisk også snart jul, eller sådan, det er i hvert fald december om en måned. Så det kan også godt være, at der er nogle af jer, der måske lige ved, hvad I skal ønske jer. I kan jo ønske jer de her Bybil-smykker. Jeg havde i hvert fald ønsket mig dem her, hvis jeg lige ikke havde dem og skulle lave en ønskeliste. Det her hul gør altså mega ondt. Så er de her øreringe i, og det er så flot. Man kan også stakke alle de her Bybil-smykker på kryds og tværs, også på kryds og tværs af kollektionerne. Jeg har også fået to af deres Ocean Flow-ringe, og dem synes jeg også bare er virkelig, virkelig flotte. De passer mig til min pegefinger, den her, jeg har fået. Det er virkelig også nogle flotte ringe, de her. Jeg kan virkelig godt lide sådan guldfarven på Bybil-smykkerne. Det er sådan en virkelig flot guldfarve. Jeg har simpelthen også modtaget deres Link armbånd. Jeg har nemlig deres Link halskæde, og den er seriøst så flot. Jeg får så mange spørgsmål på, hvor den er fra. Den er simpelthen fra Bybil, og nu har jeg fået deres armbånd, og det er så pænt. Overvej det lige, og jeg elsker bare sådan at have mange armbånd på og sådan noget. Og Bybil har virkelig nogle flotte mange armbånd, så det vil jeg egentlig bare lige have på her. Ej, jeg synes virkelig, det er flot og elegant. Jeg kan faktisk godt lide at have lidt flere ringe på, men så er det godt, at jeg også lige har nogle ringe fra deres Pebbles-kollektion. De er også sindssygt flotte, de her, de med sådan nogle farvede sten. Altså, de er virkelig pæne. Og jeg synes, det er mega fedt, at de har alle de her bæredygtige initiativer. Altså, det er jo mega sejt, at de fjerner 1 kilo affald fra havet ved hver solgt smykke. Det er jo win-win. Det er faktisk også sådan, at Bybil, de har en konkurrence inde på deres hjemmeside lige nu, ved jeg, hvor at man kan vinde nogle smykker. Der vil selvfølgelig være link til det nede i beskrivelsesboksen, så det er noget, I kan tjekke ud. Det er jo altid rart at få muligheden for at vinde sådan noget. Og ellers så er det bare en kæmpe anbefaling at tage på sin ønskeliste. Jeg er i hvert fald sindssygt glad for Bybil smykker, og det er virkelig sådan mange af de smykker, jeg går med. Det vil jeg egentlig bare sige til jer som en lille anbefaling herfra. Jeg er i hvert fald super glad for det, og også mega glad for det her samarbejde. Jeg skal jo som sagt ind til byen nu.
nu. Og der vil jeg faktisk også lige hoppe forbi deres butik inde på Købmagergade. De har nemlig en butik inde på Strøget. Og jeg er lige blevet inviteret hen for at se nogle af deres nyheder. Så der vil jeg rigtig gerne lige gå forbi. Nu hvor jeg alligevel skal ind til byen, så tænkte jeg bare, at det kunne være lidt oplagt. Så kan jeg lige tage jer med. Så jeg synes lige, at jeg vil vise jer mit outfit, og så går vi ud af døren. Jeg tror ikke, man kan fornemme det på kamera, men der er sindssygt mørkt i dag. Jeg ved slet ikke, hvad der sker. Jeg har by the way fået hængt ting op på væggen, som I kan se. Det er virkelig fedt. Det er også bare sindssygt mørke skyer, der er her over Vesterbro. Og det regner også. Men nu prøver jeg lige at vise mit outfit, fordi jeg synes faktisk, det er ret fedt. Jeg har forleden købt nogle ting fra Bershka, så det er der, de er fra. Så jeg har de her virkelig fede mørkeblå sådan habitbukser. Men de er sådan ret brede i det, og de sidder bare virkelig godt. Jeg har mine i størrelse 38. Og så går de også bare ned sådan over skoen. Og så har jeg også den her virkelig flotte grå striksen. Den har jeg nemlig ikke, og den går lidt op i halsen. Den krasser heller ikke og sådan noget, så det er mega rart. Jeg synes, det her outfit, det er virkelig, virkelig pænt. Måske kan I se det lidt bedre her. Jeg ved ikke, lyset er lidt dårligt. Man kan i hvert fald ikke rigtig se farven på bukserne, men de er virkelig flotte, sådan mørkeblå. Og så sidder de bare mega behageligt. Jeg har faktisk også bestilt de her solbriller. Jeg synes, de er så seje. Jeg kan bare ret godt lide sådan nogle her solbriller. Jeg kan se, at det regner, så jeg tænker faktisk, at jeg vil tage metroen i stedet for at cykle. Så det synes jeg bare, at vi skal ud og få gjort. Jeg står lige ud foran min gamle lejlighed, og jeg, sådan, jeg har ikke været her siden jeg flyttede. Det er vildt sjovt. No. Men bare i bilbutikken ligger lige hernede, så. Bybils butik, som ligger her på Købmagergade. Og jeg vil som sagt lige vise jer nogle af deres nyheder. Jeg har lige fået dem vist selv, og jeg synes, de er mega pæne, så I skal lige se. Der er de her fra Ocean Flow-kollektionen. Dem her, det er dem, jeg selv har i ørerne i dag, som I så, jeg tog på i morges. Der er nogle lidt mindre nogle herovre. Ej, de er også virkelig flotte. Så er der alle ringene, og det her, det er dem, jeg har på her. De her armbånd er også bare virkelig, virkelig flotte. Altså wow, det der. De har også fået nogle nye variationer af deres Wave øreringe. Jeg har nemlig de her oppe, men de har fået nogle, der er lidt tykkere hernede. Dem kan jeg faktisk virkelig godt lide. Ej, de er virkelig, virkelig pæne. Der er også kommet sådan nogle små ørestikker her, hvis man er lidt mere til det. Og ellers så kan man også bare finde alle deres andre kollektioner hernede i butikken. Jeg vil i hvert fald bare lige vise jer det, så kunne det også være, at I kunne få lidt inspiration. Måske mangler I selv nogle smykker, måske mangler I noget at ønske af julegave. Jeg er i hvert fald vildt glad for bare Bybils smykker. Det vil jeg bare lige vise. Så kommer Garden. Hyggeligt. Men jeg har lige været inde i Bybil, og jeg er helt obsessed med deres nyheder. Altså, oh my god. Hun er mega sød hele dagen i butikken, by the way. Mus. Men nu skal jeg simpelthen videre. Jeg skal ind i nogle butikker, fordi jeg skal prøve at se, om jeg kan finde en sort nederdel. Jeg skal nemlig bruge det til mit outfit, men jeg har kun sådan en stram nederdel. Men jeg vil gerne have en, der sidder lidt mere løs, lidt mere normalagtig. Jeg tænker måske bare lige, at jeg hopper i H&M og Gina Tricot og sådan noget der. Det tænker jeg sådan, at godt de kan være der. Og så skal jeg også lige i Magasin, fordi at jeg ved måske, at noget i mad og vin, så kan man få plastikkrus. Selvom plastik jo ikke er så godt, man kan bare ikke få det nogen steder. Jeg synes bare, at de der små papkrus er lidt irriterende til, når man skal holde en fest. Så bliver de sådan våde og sådan, ja, nej, det går ikke. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil gå op her og så ind i nogle butikker. Og skal jeg faktisk også huske, at jeg skal hente de der to pakker også. H&M, Gina Tricot og Envy, og jeg har købt noget alle tre steder. Jeg gik bare i panik, fordi jeg var sådan, jeg vil virkelig gerne have et virkelig flot outfit til i morgen, nu hvor jeg også er vært. Så I kan lige se, hvad jeg har købt, når jeg kommer hjem. Men nu er jeg faktisk bare på vej hen i Magasin. Jeg er lige inde i Magasin i deres jewelry suite. Og man kan så også få Bybils smykker herinde. Så ved I det. Okay, så jeg fandt de her shotsglas. Dem skal man vel også have nogle af. Og så har de dem her. De er bare ikke så store, men jeg ved heller ikke, om de skal være større. De er også ret dyre. Nu er jeg simpelthen kommet hjem. Jeg hører lige radio op på min nye Sonos højttaler. Jeg har en hængende herinde i køkkenet, og så har jeg også en i spisestuen, og så kan man også parre dem. Så jeg hører bare
Det er P3. Og jeg har faktisk også købt dem i anledning af, at jeg holder housewarming, fordi festen kommer lidt til at være sådan inde i min spisestue og herinde i køkkenet, det sådan kommer til at foregå. Og så synes jeg bare, det kunne være fedt, at sådan man har to højtalere i hvert rum, som kan spille den samme musik. Klokken den er 13:40, og jeg er lige kommet hjem. Jeg var jo som sagt i Mad og Vin. Vi bliver cirka 30 mennesker til min housewarming. Så jeg købte 5 af dem. Hvor mange er det? 2, 4, 6, 8, 10. Det er i hvert fald 60 kopper, jeg tænker, det er fint nok. Og så købte jeg også lige nogle shots glas. Jeg ved jo ikke, om der er nogen, der medbringer shots, eller har lyst til at tage shots eller et eller andet. Så det er godt, at det har jeg fået hentet nu. Så var jeg også ude, fordi jeg skal finde et outfit. Inden i gik til kort, der fandt jeg så en sort nederdel, men det er sådan noget PU, sådan noget læderstof. Og den ser egentlig sådan her ud. Den sidder ret godt. Det er en størrelse large, så den sådan fitter sådan lidt lavtallet på mig. Så den sidder lidt løst, og det kan jeg bare godt lide. Også inden i gik til kort, så købte jeg altså den her top, som er sådan en, man binder her rundt om patterne, og så binder man den omme bag på ryggen, og den tænker bare, hvor virkelig pæn. Så var jeg i H&M, hvor jeg bare fandt en helt basic, sådan elastik, sort nederdel. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at returnere den her. Altså, den er meget godt at have, men jeg ønskede lidt, at den havde sådan et slis, I ved, sådan en lille cut op her. Så det tænker jeg måske, at jeg prøver at klippe, men så kan jeg så ikke returnere den. Men ja, hvad kostede den? Den kostede 130. Det var alligevel ret meget for sådan en. Så var jeg i Envy, og der fandt jeg altså den her flotte nederdel. Jeg har den faktisk i en ekstra small. Den passer faktisk fint nok, fordi den er så elastisk, og så sidder den bare sådan flot tæt på mig. Der er også de her sådan snoninger oppe i siden her. Den så i hvert fald virkelig sej ud inde i prøverummet. Og så har jeg så også den her sølv glitter top, som I så. Den er så flot. Og så binder man den sådan kryds på ryggen. Jeg kommer til at have så svært ved at vælge mit outfit i morgen. Jeg nævnte jo som sagt, at jeg også lige skulle hente en pakke. Og den er fra noget, der hedder Sather Beauty. Så jeg tænkte lige, at vi skal åbne den og se, hvad jeg får modtaget. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Elisabeth Arden. Ej, jeg har fået en parfume af den. Ej, hvor er det sødt. Åh, den dufter dejligt. Der er lidt farmor over den. Men den dufter sådan en, man har lyst til at kramme personen, der har den på. Jeg blev lige lidt frokostsulten, så jeg lige ristede to rugbrød. Og så har jeg det her krabbesalat, som smager mega godt. Hej til vloggen. Lille gør det der bevilling, okay. Klokken den er 5:10, og jeg faldt simpelthen i søvn på sofaen. Og så vågnede jeg bare, da det var mørkt, sådan, men jeg havde lige kun lige sovet en time. Fik bare lige sådan en abnorm træthedsfølelse, jeg ved ikke lige. Men nu har jeg lidt mere energi. Her klokken 18, der skal jeg spraytanes. Og det skal jeg simpelthen, fordi at jeg skal være 100% lækker i morgen. Og jeg føler bare, at det bliver man lige af at få en lille spraytane. Jeg sidder lige med min iPad, fordi jeg har jo de der to Sonos højtalere. Og den anden, den er her oppe i min spisestue. Og så tænkte jeg til min fest, så kunne man stille den her iPad og ligesom lade den være DJ. Så jeg skal lave en playliste, og så hvis folk har lyst til at skifte sang eller sådan noget, så behøver det ikke være på min telefon, men så bare på iPad'en, der står her. Så kan man bare, ja, vælge sang, sådan så man ikke skal være sådan, hvem styrer musik? Ej, jeg gør lige mit lys lilla, så jeg kan se det. Og inden der er nogen, der hater, så har jeg altså hængt en sæd op ned i min opgang, som har hængt der i 2 uger, om at jeg advarer om, at jeg holdt housewarming i morgen. Oh, jeg bliver så glad af glad musik, altså. Ej, det er simpelthen for fedt. Jeg skal i hvert fald sidde og lave min playliste nu, og det bliver så nice! Oh my god, jeg glæder mig så meget til alt det her. Klokken den er blevet 5:20, og jeg har fået lavet noget eller meget af min playliste. Jeg har lavet op på sådan 80 numre eller sådan noget, men det er bare alle de der gode bangers, man kan danse til. Jeg skulle som sagt have lavet en spraytan her klokken 18, så det skal faktisk lige gøre mig klar, så jeg skal lige fjerne mig makeup op, og så skal jeg lige finde noget sort baggy oversized tøj, fordi det kan godt smitte lidt af efter. Jeg glæder mig i hvert fald til lige at få en ordentlig tan. Det er jo blevet sådan lidt vinter, så man er blevet lidt bleg. Og jeg skal bare se spidsen klar ud i morgen. Altså, I kommer også med senere i vloggen til, når jeg sådan skal gøre mig klar og sådan noget. Så ja, det skal jeg faktisk bare lige have gjort. Jeg skal faktisk også have noget aftensmad i aften. Jeg ved bare ikke lige, hvad det skal være. Jeg har sagt til mig selv, at jeg skal lave mad og ikke kun købe takeaway. Jeg vil i hvert fald lige få fjernet min makeup. Jeg har fjernet min makeup, og i morges tog jeg moisturizer på hele min krop, og jeg har også taget creme i mit ansigt nu. Jeg føler mig som en ægte type. Jeg er sådan klar til at få spraytan. Står her i mit velour-sæt fra Bilka. Men det regner faktisk ikke, så jeg tænker, at jeg vil cykle derhen. Jeg bliver spraytanet der, hvor... Hvor er det nu? Det er i hvert fald lige ved Kongens Nytorv, og det hedder... Hvad er det nu, det hedder? Og det hedder Tanning Denmark. Tanning Danmark, et eller andet. Jeg tror, det koster 150 kroner, hvis ikke jeg husker forkert, sådan at få en spraytan, men man kan også købe sådan et klippekort og sådan noget. Men det her, det er sådan noget, jeg gør, når jeg sådan skal et eller andet, der sådan... Eller hvis jeg skal have et outfit på, hvor man kan se ret meget hud, og det skal jeg jo. Jeg pakker egentlig lige min taske, og så hopper jeg ned på min slæde.
lige Netto, fordi jeg skal lige handle ind til i morgen, men også lige til noget aftensmad. Wow, jeg er brun. Det kostede by the way 250, ikke 150. Jeg er lige kommet helt hjem nu, og som I nok kan se, er jeg ret brown. Men jeg har lige været i Netto også, fordi at jeg lige skulle handle ind både til i morgen, madvarerne i morgen, men også til aftensmad nu. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, men det fandt jeg faktisk ud af. Det er blevet så dyrt at handle. Hvad sker der for det? Det her, det blev vitterligt 460 kroner. Altså, alt er så dyrt, jeg fatter ikke. Altså, kan priser ikke snart gå ned? Men jeg tænker, at jeg lige vil lave et lille indkøbshaul. Jeg har købt chips som snack til i morgen. Så skal jeg lave sådan nogle pandekager, jeg selv laver, sådan nogle madpandekager. Og der skal jeg smøre Philadelphia på. Så skal der sådan noget koldrøget laks. Og det der Philadelphia, vil jeg rigtig gerne blande op med noget basil og noget dild. Og så skal jeg ligesom rulle dem, og så skære dem i sådan nogle sushi-stykker, kan man godt kalde det. Det er sådan noget, min mor altid har lavet, når vi har sådan holdt fest og haft gæster derhjemme. Og det smager sindssygt godt. Det er sådan en virkelig lille, lækker sådan lakserulle-snack. Jeg tænker også, at jeg vil lave nogle mini-pølsehorn, som man også skal sådan spise af, og dem skal jeg også bage i morgen. Så jeg har købt gær, jeg har købt smør, og det var på tilbud, så jeg tog lige to pakker. Jeg har købt kyllingepølser, og dem her vil jeg så bare skære til nogle mindre stykker. Yoghurt, fordi det skal i opskriften. Og til aftensmad, der vil jeg rigtig gerne lave min hjemmelavede kartoffelpizza. Jeg delte den faktisk på min Instagram en dag, og alle var bare sådan opskrift. Så jeg kan lige vise jer her, sådan, hvordan jeg laver den. Det er mega nemt. Så jeg købte lige en pizzadej. Jeg ville normalt bruge mascarpone som sådan sovsen på pizzaen, eller hvad man siger. Men den her, den blev simpelthen for gammel. Den er 20. oktober, og i dag er det altså den 4. november. Så man kan faktisk også godt bruge Philadelphia. Også fordi de ikke har mascarpone i min nye Netto. Mega irriterende faktisk. Og så har jeg også lige købt sådan en her mozzarella. Jeg skal købe rigtig mange Red Bulls i morgen, så jeg køber lige to på forskud, sådan så. Og så vil der også give rabat på Kinder Pingui, og jeg elsker dem, de smager så godt. Så nu vil jeg bare lige sætte tingene på plads, og så vil jeg begynde at lave noget aftensmad. Nå, jeg sætter ovnen på 200 graders varmluft. Og så har jeg lige fundet en bageplade frem, fordi at der skal pizzadejen bare ud på. Så skal du bare finde et skærebræt frem og sådan en her river, hvor der er sådan en lang, tynd en her. Fordi at så skal mine kartofler i sådan nogle meget tynde skiver, og de behøver ikke være skrællet. Som I kan se, så lever den kartoflerne perfekte i sådan nogle små skiver her. Så skal pizzaen bare smøres med noget fløde også, og det skal bare rundt som bunden på pizzaen. Så når pizzaen den er smurt, så skal de her kartoffelskiver egentlig bare rundt på hele pizzaen. Når alle kartoflerne er på, så salter jeg den lige med noget habanero-salt. Så tager jeg også lige noget almindeligt groft salt. Så tager jeg noget rosmarin. Man kan også tage frisk rosmarin, det er også ret lækkert. Og så tager jeg den her mozzarellaost, som jeg så skærer i sådan nogle tynde skiver. Og de skal egentlig bare ud på pizzaen. Til allersidst så topper jeg lige med noget olivenolie. Så har vi en kartoffelpizza her, og den skal egentlig bare ind i ovnen. Kartoffelpizza skal man også typisk give lidt ekstra, fordi kartoflerne ligesom skal koge op, sådan så de ikke er rå. Jeg prøver i hvert fald lige i starten at give den 15 minutter. Man plejer at give dem omkring 10 minutter, men den her prøver jeg lige at tage 15 minutter på. Okay, 15 minutter var måske lige lidt for meget, men den er kommet ud af ovnen nu, og jeg vil egentlig bare skære den i nogle stykker. Jeg føler, at den her dej, den er fuldkorn, men det stod der ikke noget om. Jeg har altså lavet den bedre, den her. Jeg tror, jeg har konstateret, at det er den der øko-pizza-dej, der bare ikke er særlig god. Mit internet driller mig ikke meget. Men jeg er i gang med at se Bro og Jasmin, men den loader lige ved det spændende. Klokken den er 12:30, og jeg ligger i min seng nu. Jeg sover altså lige med tøj på i dag, fordi jeg jo som sagt har self-tan på, så det er bare lige så, det ikke smitter af. Ens hvide laner kan nemlig godt blive sådan helt brune-agtig af det. Og det gider jeg ikke. I morgen bliver en travl dag, så jeg tror bare, jeg vil få sovet. Så sker der en masse i morgen. Og det er i morgen, festen er, og jeg glæder mig helt sindssygt. Jeg har set frem til det her i en måned, seriøst. Det er også min første fest her, og det er mega nice. Så ja, godnat, og vi ses i morgen. Så i dag er det simpelthen lørdag den 5. november, og i dag er dagen, jeg holder min housewarming. Jeg har virkelig glædet mig til det her i lang tid, jeg glæder mig til det i en måned, det bliver så fedt. Jeg skal have skyllet det her self-tan af, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil hoppe ud i brusekabinen og få mig et godt, dejligt, langt bad. Så jeg har simpelthen været i bad, og jeg er lige i gang med at høre Like My podcasten, hvor Emilie Britting har været med. Jeg er faktisk også med i første afsnit af den podcast, så det er ret nice. Det er en podcast, Astrolsen laver med 24/7. Men jeg kom ud af badet, jeg er mega brun, seriøst. Så ja, jeg er faktisk bare lige rent mit hår. Jeg er lige hurtigt hoppet i noget tøj, fordi at jeg simpelthen skal til at bage nogle pølserund nu. Jeg skal i hvert fald lave dejen, og så tror jeg, den skal hæve i halvanden time. Jeg fandt nemlig en opskrift på sådan nogle mini pølserund. Så det tænker jeg i hvert fald bare, at jeg skal begynde at gøre. Jeg har haft det sådan, ja,
Klokken den er lige blevet 15, og jeg har lavet den her dej til min mini-pølsehorn. Så den står lige og skal hæve i en halvanden time. Jeg var også lige i Netto tidligere i dag, og der fik jeg købt lidt alkohol. Jeg skal nemlig lave nogle velkomstdrinks i sådan to dispenser. Og til det, så købte jeg altså... Jeg har i hvert fald købt noget vodka. Og så tænker jeg, at jeg vil lave sådan en blanding af Faxe Kondi. Sådan noget Asti champagne-agtigt, sådan sød champagne. Og så sådan noget solbær-drik. Jeg tænker, det kunne være sådan en god velkomstdrink, eller sådan en, man bare kan fylde i. Så købte jeg også lige nogle breezes og nogle Red Bulls, som man kender mig. Kæreste endelig kommer hjem fra Sverige. Han har været der i 5-6 dage. Og jeg savner dig rigtig meget. Samme dig. Jo. Så lige nu der har vi faktisk været forbi mine forældre, fordi at de havde nogle klapstole, som jeg lige måtte låne her i dagens anledning. Så er der sådan flere, der kan sidde ned, og så har jeg også nogle bordforlængere. Så ja. Så dem har vi lige hentet, de er her omme bagved, og dem skal bare lige op i min lejlighed. Klokken den er 5:02, og der er helt red light district her. Min skjolde, skjolden min. Så jeg er egentlig bare på vej tilbage til Vesterbro. Klokken den er 17:40 nu. Jeg var lige nede i 7-Eleven og skulle købe en mælk og en vodka. Og ham der ekspedienten sagde også bare, hvad skal du lave? Det var så godt, hvorfor jeg lundrede sig. Men min dej, den er simpelthen hævet til pølsehornene. Så dem skal jeg simpelthen have lavet nu. Prøv lige at overveje, hvor kæmpe den er blevet. Det er helt sindssygt. Klokken den er 6:15, og pølsehornene de er i ovnen. Lige nu der står, at jeg skal til at lave nogle madpandekager, for de skal lave de der lakseruller, som sagt. Så jeg har lige lavet en pandekagedej uden sukker, og dem skal jeg egentlig bare lige til at stege nogle af. Så jeg har fået bagt min pandekage, jeg har fået min pølsehorn ud af ovnen, og klokken er 6:30 nu. Myrna hun kommer om en time faktisk. Hun kommer 19:30. Jeg har inviteret gæsterne til 20, men det er fordi, så tænker jeg, at folk vil komme 21. Men nu lyder det næsten som om alle kommer klokken 20, så... Jeg skal i hvert fald have lavet mit hår, og jeg ved godt, hvilken frisyre jeg vil have i dag. Jeg vil have bølget hår. Der har jeg sådan en bølgejern her. Det her det er fra Nectarine Hair. Jeg fik det i julegave sidste år. Men det vil jeg simpelthen bare lige få bølget mit hår med, så jeg kan få den frisyre, som jeg vil have i aften. Klokken den er 18:52 nu, og jeg vil til at lægge min makeup. Jeg skal bare lægge sådan en rigtig glam, lækker makeup, sådan golden, nu hvor jeg er sådan tan og sådan noget. Altså, jeg skal bare se virkelig, virkelig godt ud. Jeg tænker ikke lige at filme det i den her video, men hvis I gerne vil have en makeup video, hvor jeg viser sådan mit glam makeup eller sådan det makeup jeg lægger, når jeg typisk er i byen, eller sådan... til fest, sådan noget der, så må I rigtig gerne like den her video eller skrive ned i kommentaren. Så ja, men nu, der skal jeg altså lige sidde i min zone og koncentrere mig og lægge den her mega lækre makeup, mens jeg lige lytter til lidt musik og bare hygger mig. Og så ser I mig altså vælge mit outfit lige om lidt, og så skal jeg tage det på. Makeupen er lagt. Det er sgu snart, gutter. Jeg har lagt min makeup nu, og nu skal jeg altså også lige til at tage nogle smykker på. Igen, jeg tager Bybeels flotte Ocean Flow Extra Large Hoops øreringe. I kan altså virkelig noget af de her. Så tager jeg deres Ocean Flow Large Hoops her i hullet ved siden af. Så flot. Halskæde, der tager jeg bare den her Link halskæde på alene, fordi den bare er så flot i sig selv. Jeg tager også det her Link armbånd på, og så de her flotte Ocean Flow ringe. Virkelig flot smykkelook. Jeg ser lige, om jeg har nogle flere, faktisk. Jeg fandt lige nogle flere Bybeel armbånd her, som jeg lige havde liggende, som jeg også tænker, at jeg vil tage på. Jeg synes nemlig, det er ret flot, når man har sådan ret mange armbånd på. Der er det her armbånd med de her farvede sten. Jo, I kan se det her. Det er altid lidt en kunst i sig selv at skulle tage armbånd på selv. Og så tager jeg det her flotte armbånd på med sådan nogle vedhæng. Og I kan finde alle deres smykker inde på deres hjemmeside. Så har jeg fået nogle flotte armbånd på. Jeg tænker faktisk også lige at tage de der Pebbles ringe på. Jeg synes som sagt, det er ret flot at have sådan mange smykker på. Jeg har faktisk også nogle ringe fra deres Wave-kollektion. En er med sten, og en anden er uden sten. Så kan I se aftens smykke look her. Jeg synes i hvert fald, det er mega pænt. Så nu er det faktisk blevet tid til, at jeg skal skifte til mit outfit. So, this is my outfit for tonight. Alt det her, det er fra Envy. Og mine boots her, de er sådan nogle gamle nogen fra Naked. Og jeg var vitterligt lige ved at gå forbi Envy, da jeg var inde i byen i går. Men jeg synes, det ser mega sejt ud. Det skal nok blive en god aften. Og mine veninder er også på vej nu. Så det er fedt. Pigerne er kommet. Jeg har lavet mine lakseruller. Der er kyllingepølsehorn. Og så er der lige nogle chips. Og to dejlige damer. Ja. Ej, hvor er det smuk. Så klokken den er lidt over 8. Og jeg venter lige bare på gæsterne. Velkommen.
brother from another mother. Lou har gjort sig virkelig umage med den her fest. Har I set snacksene, hun har lavet? Silas elskede. Det er først her på bloggen, eller hvad? Silas og Sandra på bloggen. Tisse med Maja nu. Maja har sådan en sang, jeg må med. Det der, når man er veninder med en fotograf, be like. Skål! Det her er det med Christine og hendes veninde. Fordi jeg er bange for at gå, så man går i stykker. Hvad så begynder sådan en dag? Normalt! Vi glæder os! Det er også en anden YouTuber her. Filmer den? Det er min kollega. Det er det faktisk. Hvad er det, der sker med det her kamera? Har du blokket i det her? Jeg blokker dig. Vi kommer op på tirsdag. Ja. Mandagsbloggen. Boom, og jeg elsker at se dem. Vi ser dem faktisk i den. Gør I? Nej, det er ikke en YouTube-video. Tillykke med fødselsdagen. Og de drikker slet ikke nok. Tag den brille af. Så vi er til Louise's housewarming. Alle der ikke har smagt Blanc Rosé, kom i gang, for det smager fucking godt. Housewarming. Der er gang i Blanc her. Også der med Adam at Looney. Er I friske eller hvad? Er der flere pølsemål? Kommer, det bliver ikke ved, der er. Ej! Hej Louise i fremtiden, vi hygger os. Stop nu med de der håndtegn. Velkommen til vloggen igen. Festlig sindssyg, hvor er du? Det er bare her. Ej. Ærligt talt, jeg respekterer det, der fucking meget. Det er også det bedste. Ja, det er det bedste. Rigtigt! Ja, vi kan gøre, hvad vi vil. Vi skal få en shot. Vi er for. Klokken er 3:33. Vi lever stadig. Ny dag, det gik ned i går. Det var verdens fedeste fest, og jeg håber, I fik et godt indblik, og måske følte, I var lidt med til den, nu hvor jeg faktisk fik vlogget ret meget i går. Alt i alt håber jeg, at I hyggede jer i den her video. Vi er lidt ramte i dag. Hvad skal de skrive i kommentaren, hvis de har set hele vejen hertil? Hvad skal de skrive? Det må være alt. Skal de skrive, jeg ved det ikke? Ja. Er det det, de skal skrive? Ja. Så manden har talt. Mener du det? Du kan godt nå at lave det om. Armbåndsur. Jamen, gå ned i kommentaren og skriv armbåndsur, hvis du har set hele vejen hertil. Det vil jeg takke dig rigtig mange gange for. Og så vil jeg simpelthen like-reacte din kommentar. Men vi ses i hvert fald i alle mine fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej!